til. Okay. Ja, introduktionen er jo ikke nødvendig, så vi går direkte til den her gang. Og så giv lidt gas på tenoren. Det er i orden. Ja. Det var en lørdag morgen, hvor jeg skulle ud og køre en tur. Så jeg startede op med Yamaha. Den er gur. Men det med at køre selv, det er nu ikke så nemt. Så har jeg ringet til min fætter Mogens. Ja, ham med KTM. Hvad er KTM? Er det dem der med service hele tiden? Jo, det er det. Nå, men det var som sædvanligt. Den var ikke til at starte. Ja, for det var galt med både tændrør, topstykker og karburator. Nå, men vi fik en lav, der kom ud af rør. Men allerede efter 5 kilometer, så skrev Mogens, jeg tør! KTM? Er det? Jo, det er den. Nå, men jeg fik hentet noget benzin og kommet i et tank. Og så ville fætter ud og give den nogle bank. Men efter en bit away, så var den gal igen. Den ski KTM, den er fandme nem. Så var der så til min fætter, det her, det er hvad du skal have. Det er en Yamaha!